Når man så har indgået en aftale, kan man gå ind i noget, som jeg har kaldt for procespilot. På den her måde, der kan du få kartlagt dig selv i din vandring med Jesus. Og ud fra det, der vil det være naturligt at vælge en profil for vejledningsforløbet. Hvilken profil skal vi vælge? Er det her en, som er helt nyfrelst på vejen, som trænger at blive disciplegjort? Er det her en, som har levet som en kristen en stund og er blevet disciplegjort? Så trænger kanskje den her person lettere udvikling. Det kan være, at den her person har været leder i flere år og allerede er begyndt at følge op og udruste andre. Der kan det kanskje være vejlederprofil, som er aktuel. Og her der siger den, at kanskje mange oplever, at de aldrig er blevet skikkelig disciplegjort. Der kan det i nogle tilfælde være en fordel for selv dine ledere at tænke, okay, vi går igennem en discipleprofil først på et halvt år for eksempel. Så går vi igennem en lederprofil etterpå på et halvt år, og så går vi videre og jobber med det, hvad det vil sige at være en vejleder og følge andre op og være mentor for andre. På den måde så kan det også godt være en hjælp til dem, som ønsker at være vejledere, som kanskje allerede har potentiale til at gøre det. Det kan være bevidstgøring, det at selv gå igennem discipleprofilen først, for at vide, hvad det er og hvordan man skal gøre det. Så kommer vi til den vigtigste del i hele forløbet her, og det er livet med Jesus. Og det vil altid være hovedfokus. Den første del herfra til hit, den kan vare vældig kort. Nogle gange lidt længere tit. Det er forskelligt. Men det er her, vi bruger mest tid i vejledningsforløb. For det er det faktiske liv, hvordan det faktisk er i din hverdag, som er afgørende. Det er ikke, når vi træffes i mentorgruppen, som er afgørende. Det er der, du kan få hjælp til hverdagen. Det er der, vi bruger redskaber, som kan hjælpe dig i din hverdag. Så derfor så er det vigtigt at tage sig tid, når man træffes. Hvordan har dere haft det siden sidst? Hvad er det, som sker i livet dit akkurat nu? Hvordan kan vi hjælpe og støtte hverandre ud fra de ting, som vi ved, slik at vi får hjælp, trøst og opmuntring og motivation til at fortsætte med Jesus i verden. Så derfor så kan det hente det over til, at du kan blive lidt frustreret som vejleder, fordi at du oplever ikke, at der får gjort til nye i de spørgsmål for de temaer, der har haft, eller hvad det var for noget. Men det er ikke så farligt. Det vigtigste er, at den enkelte person faktisk oplever at få hjælp og bliver taget på alvor i den livssituation, de er. På den anden side, så må man også veje op lidt i forhold til andre. Man kan ikke bruge alt tiden på den enkelte. Det er også vigtigt at få lidt fokus på Gud og få en hjælp til at det hele ikke bare skal handle om sig selv. Så det er ofte noget, man må veje lidt. Når man så har gået igennem et forløb på et halvt til et helt år, eller hvor lang tid man nu vælger at indgå, så er det vældig bedre med en evaluering. Og evaluering er ikke en type karakter, for vejlederen lægger ikke karakter på den enkelte. Det er bare den enkelte deltager, som selv lægger sin egen profil ud fra procespiloten. Og det er også et led af det at lære at kende sig selv. Evalueringen, den foregår
enkelt på den måde, at man vurderer ud fra nogle spørgsmål. Hvordan har det her forløbet været? Hvad fik jeg hjælp til? Hvad fungerede ikke så bra? Hvad er vejen videre herfra nu? Jeg ønskede at jobbe med det her område i mit liv, og der skete, hvor mye udvikling skete der inden på det område. Hvad trænger jeg videre? Så det her, det kan være vældig vigtigt også i forhold til at måle op til aftalen. Hvilke forventninger var det, vi havde, og hvilke mål var det, vi satte for forløbet. Og der vil der være en åbning for nye forløb. Er du en disciple, jamen så vil det være naturligt at gå ind i en lederprofil etterpå. Og har du været leder, så vil det være naturligt kanskje at blive udfordret på, jamen kan du følge andre op, og så videre.